Prinsesse Juliana, det er et rigtig gammelt hollandsk skoleskib, opkaldt efter og navngivet af den daværende hollandske prinsesse Juliana. Og skibet har fungeret som hollandsk skoleskib indtil i starten af 70'erne, hvor det blev solgt til en privat, hvor det så sidenhen har været et restaurantskib. Skibet det er i dag en meget blandet restaurantvirksomhed, hvor vi har alt lige fra à la carte retter til større selskaber, hvor der er nogen, der lejer hele skibet, og så holder de måske bryllup. Det plejer gerne at være sådan, at dem, der bliver forlovet ved sådan en lille hyggeaften på en à la carte møde mellem to forelskede, jamen så skal de senere også have deres bryllupspar, og det har vi meget, meget stor succes med. Selve historien bag skibet, det er, at det tog vand ind i 2006, lige efter vi har overtaget skibet. Og det gjorde så, at vi var nødt til at hive det på land, og så se, hvad der var galt. Og det viste sig så, at det var lidt tyndslidt i det her gamle nittede stålskib. Og der var kun et at gøre, det var at starte fra en ende og få skiftet alt stålet. Og det gjorde så, at vi blev adskillige millioner fattigere, men omvendt fik et skib, som kunne bruges som restaurantskib i mange år fremover. I forbindelse med renovering af skibet, der var det utroligt vigtigt for os, at vi bevarer det udtryk, det maritime udtryk af, hvad kan vi sige, mahogni og plankegulve og så videre, sådan til at du virkelig kunne fornemme, at det her det er noget, man har gods i, det er noget, der er kvalitet over, og samtidig så er det også noget, der er mere solidt og kan holde i mange år. Det foran mig, det er hjemmerøget laks. Vores køkken, det er etableret nede i maskinrummet. Altså køkkenet er ikke så stort, men det er dejligt, man har alle tingene omkring sig. Man skal ikke løbe så meget rundt, men man støder lidt ind en gang imellem store folk, som har bag det. Og kølerum og fryserum, det er igen der, hvor vi havde stamme og det hele i bagenden af skibet. Men det er køkken, hvor vi ligesom laver alt fra bunden af. Hvor vi ligesom sætter pris på gode råvarer. Altså friske råvarer. Vi bager selv brød, ryger selv laksen, altså salter den selv og ryger den. Så vi prøver så vidt muligt at ligesom få lavet det hele fra scratch. Det er et sted, hvor man virkelig kommer i kondi, sådan et skib som at være på Prinsesse Juliana. Der er ingen, der bliver overvægtige, fordi der er så mange trapper, og der er så mange rum, og der er så mange op og ned, og ud og ind, og hen og ned, og frem og tilbage. Altså, vi hører altid, at de er sådan lidt trætte i benene, men de holder også en god form. Så altså, det er jo altid det er en udfordring i og med, at det er lidt kringlet at komme rundt og sådan noget. Så. Men vi gør så godt som muligt, så. Når det nu har været fungeret som skoleskib tidligere, så er mange af salonerne det er lavet om til spisesaloner. Og der har vi flere forskellige, vi kalder dem lidt ved navne, men alligevel så er det fuldstændig individuelle og meget, meget forskellige saloner. Det gør, at det har en rigtig maritim stemning, meget intim stemning, man kan opleve i lokalerne i de forskellige saloner, hvad enten det er under dæk eller over dæk, eller som her, hvor vi sidder i øjeblikket, på toppen ved siden af styrhuset. Og de ligger lige ved kaj i Aalborg Havn, ved Vestre Havnepromenade, lige op af Limfjordsbroen, og det vil sige, at det er meget, meget tilgængeligt at komme til og parkere lige uden for døren. Og det gør jo så også, at der er mange, der besøger os på en gåtur, eller når man skal have et større arrangement, jamen så ved man, at det er nemt at finde, nemt og tilgængeligt. Min baggrund for at gå ind i og købe sådan et skib i sin tid, det er, at jeg er oprindeligt uddannet kok, og har sejlet som kok også ved DFDS, og det gjorde,
da vi kom og besøgte skibet som restaurantgæster, hvor det ligesom, hvad kan man sige, helt ind til hjertet smeltede lidt. Det var lige noget for mig på mine gamle dage at gå ind i det. Var det ikke noget for os, skulle vi ikke købe den? Og det blev vi hurtigt enige om sammen med børnene, og så siger vi, jamen den køber vi. Med den store investering, der har været i det, jamen det er jo ikke noget med noget sund fornuft. Det er udelukkende hjerteinvesteringen har hvad skal man sige, har fundet sted. Og det er det stadigvæk. Det er simpelthen hjertens barn, der vil noget af det her.